flot fjerdeplads, der har vi Viby IF, som selvfølgelig også får en erindringsmedalje. Medaljerne de bliver overrakt af Palle Bækhø, Thor Mathiasen, Andrea Vestbensen og Jette Hansen. Kære publikum, skal vi lige give Viby IF en kæmpe hånd. På tredjepladsen og en flot bronzemedalje, der har vi DHG Odense. Medaljerne de overrækkes jo af vores to liga-håndboldspillere fra Silkeborg-Vole. Det er Andrea Vestbensen og Jette Hansen. Kære publikum, giv lige DHG Odense en kæmpe hånd. På en flot andenplads, sølvmedaljer i Jotsøj EO. Og kære publikum, giv lige også EO en kæmpe hånd. Og som Danmarksmester 2016-2017, FIF. De får overrakt en guldmedalje og selvfølgelig en pokal. Danmarksmester U14 2016-17. Og lige så snart vi er færdige med guldmedaljerne, så skal jeg bede de 4 hold om at lige at hoppe ned i målet nede i enden af hallen, så vi kan få taget et kæmpe foto af jer alle sammen. Så skal vi lige bede anføreren for FIF om at træde frem og få overrakt en pokal af Palle Bækhø i JHF's turneringsudvalg. Og publikum. En stor tillykke.
spillerne om at komme ned i den ende hernede for enden ved FIF, så vi kan få taget et